Vi lavede et forsøg i klassen, hvor vi prøvede at lave nogle indgreb i en kemisk ligevægt. Resultaterne noterede vi os ved at se på farveændring. I vores ligevægt brugte vi stofferne jern 3-ioner, som havde en orange gullig farve, og thiocyanat, som var farveløst. Sammen dannede de et kompleksion, som var rødt. Vi foretog 4 indgreb på ligevægten. Først forøgede vi koncentrationen af reaktanterne. Bagefter så formindskede vi koncentrationen af reaktanterne. Så forøgede vi volumen. Og til sidst så ændrede vi også temperaturen. I opgavebeskrivelsen stod der beskrevet, hvordan vi skulle fylde de forskellige brønde. Der står også beskrevet, hvordan vi skulle lave blanding. Og over til højre ses en illustration af, hvordan vi fyldte de forskellige brønde. I brønd B1 tilsatte vi flere jern 3-ioner i form af stoffet Fe2NO3. På den måde øger vi altså ionerne og dermed koncentrationen af reaktanten. Det samme gjorde vi med thiocyanat. I brønd B2 her tilsatte vi dog KSCN for at øge koncentrationen af ionerne. Resultatet var 2 brønde fyldt med meget rød opløsning. Dette kan forklares, hvis vi kigger på reaktionsbrøken. I reaktionsbrøken står reaktanterne nedenunder her, og ovenover står produktet. Ud af det får man så reaktionsbrøken. Ved dette indgreb har vi altså forøget koncentrationen af reaktanterne. Det betyder også, at nævnerne bliver større, og derfor bliver KC sammenlagt mindre. Når KC gøres mindre, betyder det, at der sker en forskydning mod højre. Dette forklarer også den stærke røde farve. I dette indgreb ville vi som sagt formindske koncentrationen af reaktanterne. Dette gør vi ved at tilsætte henholdsvis stofferne ascorbinsyre i en brønd og sølvnitrat i en anden brønd. Ascorbinsyren binder sig til jern 3-ionerne og falder til bunden som bundfald. Det samme gør sølvnitrat, det gør den dog blot med SSCN eller thiocyanat. Dette betyder så, at koncentrationen af de 2 reaktanter falder, og dermed stiger KC. Dette betyder en forskydning mod venstre og forklarer så derfor den hvide farve. I brønd D3 og D4, hvor D4 havde cirka dobbelt så stor volumen, var farverne forskellige. D3 var en anelse mørkere end D4. I D2 tilsatte vi 1 ml vand og noterede os ændringerne fra en normal opløsning i brønd D1. D2 var lysere. Dette kan endnu en gang forklares ved reaktionsbrøken. Hvis vi tilsætter cirka så meget, som der er i brøndene, halveres koncentrationen af reaktanterne og produktet med god tilnærmelse. Det giver 2KC, og endnu en gang har ligevægten forskudt sig mod venstre. Det forklarer også den lysere farve. Til sidst prøvede vi at se, om temperaturen havde nogen virkning, og ændrede den derfor både til køligere og varmere. Ved at ændre temperaturen ændrer man ligevægtens beliggenhed. Den nedkølede var en anelse mørkere, og den opvarmede var en anelse lysere. Når den opvarmes, forskydes reaktionen mod den eksoterme ende, som i vores tilfælde er mod venstre, og når den nedkøles, forskydes reaktionen mod den endoterme ende, altså mod højre. Dette er dog ikke så meget, og det forklarer også, hvorfor vi på billedet ikke kan se nogen tydelig farveændring. En kemiker fandt i 1900-tallet ud af, hvordan det kan være, at ligevægtssystemer forskyder sig selv på den måde. Det står som beskrevet. Et ydre indgreb i et ligevægtssystem fremkalder en forskydning, som formindsker virkningen af indgrebet. Det forklarer, hvorfor at ligevægtssystemer enten forskyder sig mod venstre eller højre, når vi laver nogle indgreb, som f.eks. at ændre reaktanterne, temperaturen eller volumen. Dette princip kaldes Le Chatelier-princip.